Ja, okay. Vi er på en izakaya-restaurant, og vi går lige tilbage her. Her der ser vi den her ret, jeg skal til at spise, og det du ser dernede, det er faktisk en lille advarsel. Det her, det er sashimi-kylling, rå kylling, som vi er ved at spise. Og vi kan lige tage et blik på retten her. Her har vi så retten, og ude til venstre, der har vi kyllingehjerter, råt selvfølgelig. I midten, der har vi kyllingelever, og så er der ellers nogle rå stykker kyllinghister her. Og så kan vi se her, der har vi så noget døbelse. Men jeg tror, jeg vil kaste mig ud i det. Og jeg vil prøve en lever her. Det her det er så en kyllingelever. Det var lige et stykke råt kyllingelever. Nu vil jeg prøve et... det er det her, det er kyllingelever. Rå kylling. Der er jo mange danskere, der vil være bange for at spise sådan noget her. Men det smager faktisk meget godt. Rå kylling. Tak. Okay, rigtig okay.